Jeg vil lave beviset for toppunktsformen, som lyder på xt og yt, punkterne xt og yt er lig med minus b divideret med 2a, minus disponanten divideret med 4a. Og disponanten kender vi som c anden minus 4ac. Og jeg har tegnet den her med en anden gradspronomen, som vi kender på ax i anden plus bx plus c. Og der ved vi, at det her det må være 0 på x-aksen. Det må være 0, og så kalder vi det her punkt for c. Det vil sige, at vi har et punkt, der hedder x er 1, som er c. Det vil jeg starte med at vise nu. Så vi har det her punkt f af x1, som vi har hernede. Det er lig med c. Det starter vi med. Nu skriver jeg så andengradspolynomen op, som siger x. Nej, ikke andengradspolynomen. Nu skriver jeg lige det op. x1 i anden plus b gange x1 plus c, som er lig med c. Det vi allerførst vil gøre, det er, at vi vil have fjernet c'et, så vi minuser med c på begge sider. Så det kommer til at lyde således ax1 i anden plus bx1 vi minuser med c på begge sider, så det bliver lig med 0. Det vi så vil gøre nu, det er, som I kan se, så har vi de her ax i anden. Det vil vi lige skrive, som det står. Det vil sige, der står faktisk a gange x1 gange x1 plus b gange x1. Det vi så vil gøre nu, det er, at vi vil putte det her i en parentes, eller putte x'et uden for en parentes. Så vi skriver parentes ax1 plus b. Nu skal jeg se, om jeg er helt med, det er jeg. Plus b. Og det ganges så med x1. Og igen er det lige med 0. Det der så er oplagt, at vi gør her, det er, at vi bruger 0-reglen, som siger, at en af de to her giver 0, for at det kan give 0 til allersidst. Så det vil altså sige, at ax1 plus b er lig med 0, eller